Hej med jer. Velkommen til også. Så jeg står ved vores stævnevæg i dag, og det er simpelthen fordi i dag skal vi gennemgå, hvad skal vi bruge, når vi skal til stævne. Og jeg tænker, at vi starter med at vaske hesten. Så derfor har jeg lige fundet en shampoo frem her, og det er en fra Livret. Det findes mange sæber, og du finder bare den, du synes, der fungerer bedst for dig. Og så har jeg lige sådan en man- og halespray, for jeg tænker, eller en detangler, for jeg tænker her, efter du har vasket hesten, så sprøjter du lige det i, så du nemmere kan man og hale ud. Når det så er tørret, så skal du måske i gang med at flette hesten, og der har jeg lige sådan en voksstik, som man lige smører i håret, sådan så det hæfter lidt bedre og ikke går så nemt op, når du fletter. Når du fletter, skal du bruge elastikker. Der har jeg en sort og en hvid elastik, men du kan også sy det. Og hvis du syr flætningerne, så har jeg en hvid og en sort og en brun. Der er mange muligheder, og der skal du selvfølgelig bruge sådan en kæmpe nål her. Ja, det er det kan være en svær disciplin. Så øv dig på det inden. Det vil være en rigtig god idé, så du ikke står der lige inden du skal til stævne og finde ud af, hvordan er det lige vi gør det her. Når du har flettet hesten, så har vi også mulighed for at lige komme lidt pynt i, og der har jeg sådan nogle mega fine perler. Det er ikke et must, det er bare hvis du har lyst. Så er hesten sådan i det ydre vil være klart, ikke være, at du skal have lidt coachjern i, så den lige changerer lidt pænere, og den fremhæver musklerne lidt bedre. Men ikke komme det på der, hvor du skal have sadelunderlaget, fordi det kan godt blive lidt glat. Så skal du selvfølgelig have et underlag på. Og der har jeg et hvidt underlag. De findes også i alle mulige former og faconer, havde jeg sagt. Men det vigtigste af alt, det er jo det er et hvidt underlag. Og nogle de bruger også bandager eller hvide gamasjer. Det bestemmer du heldigvis helt selv i dag, om du vil have det på. Men det hvide underlag, det er lidt vores dressur. Så er vi så småt ved at have hesten klar. Og så vil jeg bare vise dig den her lille træningspad her. Det er simpelthen, det er ikke sjovt at komme til stævne, hvis man lige pludselig ikke har øvet sig nok på programmet. Så det her, det er altså altid mulighed for at sidde derhjemme og øve de forskellige programmer igennem med at tegne det på den her. Når du har fået sadelunderlaget på og sadlen på, så skal du have et stævnenummer på. Det er rigtig vigtigt, fordi det kan man altså også blive diskvalificeret på, ikke at have et stævnenummer. Så rigtig vigtigt, det er at have et stævnenummer. Og her faktisk gerne to, fordi af en eller anden grund, så er det ene sjovt nok altid væk, når man skal bruge det, så er det rart at have et ekstra i tasken. Når så hesten er ved at være klar, så skal du selv have noget tøj på. Der kan vi selvfølgelig starte fra neden. Du skal have nogle hvide bukser på. Og der findes mange forskellige former og pasformer. Det her det er en tights, der er også bukser, men det vigtigste af alt det er, at de er hvide. Så kan du vælge at have en t-shirt på. Og der er altså også mange forskellige slags. Der er en, der er med lidt glimmer på. Og det her det er en med nogle fine knapper. Men de går begge to lidt højt op i halsen. Og det gør stævnebluser. Fordi så behøver du måske ikke at have et slips på. Men hvis man nu gerne vil have et slips på alligevel, så findes de selvfølgelig også. Og sidder heroppe og ser rigtig pænt ud inde under jakken. Og så ser jeg lige jakken her, fordi jakken den er også vigtig. Den har du selvfølgelig uden på den hvide stævnebluse, og måske med slipset, som så sidder pænt ned i. Ej, der er lidt glimmer på den her. Så er man da bare virkelig smart. Når du har fået det her på, så skal du have handsker på, fordi hvide stævnehandsker, det skal man have på, det trækker ned i dit program, hvis du ikke har handsker på. Så det er en vigtig ting at have med os, ligesom stævnenummeret. Mega fin, vigtig ting at have med. Og måske også et ekstra par, hvis man lige pludselig ikke kan finde de andre. Dit hår. Du skal også have dit eget hår jo. Og der findes også mange forskellige muligheder. Nogle de bruger hårnet for at styre på håret, så man ikke har sådan noget, der sidder flagre ud her, som jeg har i dag. Nogle sætter det op i med en fin sløjfe om i nakken med det her net på.
De findes også i sort med nogle sten på. Men prøv at se, hvor fint er det ikke lige. Og der er også lige sådan nogle donuts her. Se her, sådan en donuts. En rund ring med et hul imellem, han har sagt, hvor du kan putte dit hår udenom. Og så kan du lige slutte af med sådan en fin lille perlekæde her, sådan så du kan lave den her frisure, der er her på. Det er da virkelig yndigt, var. Der er mange muligheder. Det vigtigste af alt, det er, at håret kommer op, og det ikke sidder og flagrer rundt og forstyrrer i programmet. Fordi det er jo meningen, du skal kunne se programmet på hesten, og ikke lade dig forstyrre af hår, der sidder og hopper rundt. Hvis du skal til stævne i, kan man sige, ikke på din egen rideskole, så kan det være en god idé at have den her taske med til at have passet i, så passet ikke lige pludselig bliver smurt ind i cola eller kaffe, men at det ligesom er beskyttet hernede i, fordi du skal jo vise dit pas, inden du kan starte stævne, hvis du skal uden bys, han har sagt. Når du nu har transporteret hesten i traileren, der har du jo alt dit udstyr i, og der findes en taske til simpelthen til tøjlerne eller transen, kan man sige, sådan så at dit helt nypudsede hovedtøj og det hele ikke bliver smurt ind i støv og skidt og hø, hvad man nu ellers har i sådan en fin trailer. Så en taske til det. Det er ikke et must, men den findes. Jeg skal lige tænke, har vi helt regnet om? Jo, skal du starte udendørsstævne? Så har vi sådan en mega fin regnjakke her, som du lige kan have udenover alt dit fine stævneudstyr, og så du lige kan tage af, lige inden du skal ind på, og det er din tur. Den er simpelthen mega smart. Eller til ponymoren, ligesom mig, der står ude på sidelinjen og hæpper. Det er også rart at have en lille regnjakke med, hvis det er udendørs ridestævne, og det er dårligt vejr. Når du skal til stævne, og du har de hvide bukser på hjemmefra, en rigtig god idé at have en eller anden form for løs buks udover, fordi de der hvide bukser, de er beskidte på 0,1 dut. Og det er træls, at de er beskidte, inden det er din tur inde på banen. Og der findes også sådan en mega fin træningsjakke her, du lige kan have på udenover alt det fine udstyr. Så tjek alt det hele ud inde på happyhorse.dk, eller kom herned til os, og vi skal nok prøve at vejlede jer. Kan I have en fantastisk god dag. Og det vigtigste af alt, når I skal til stævne, det er ro på, ro i maven, det går ned i hesten, og så have en god dag og have det sjovt. Vi ses. Hej hej.